Hej derude. Jeg hedder Thomas Meinl, og i dag der vil jeg lave en ny ret. Det er blåmuslinger med en chili og limesmør. Kom ind og se her. Hvad vi skal bruge i dag, det er dejlige blåmuslinger. De er renset. Det ved jeg ikke om, hvordan man gør, ellers så slår det op. Noget smør, chili og lime, hvidløg, olivenolie, sherry eller noget vin. Et glas vin, det er til at drikke selv. Og det er lidt optional, men nogle ansjoser. Jeg synes, det er super lækkert. Så har vi lidt krydderurter, basilikum og noget koriander. Og et rigtig dejligt surdejsbrød. Vi starter med at varme en grillpande rigtig op. Den skal vi bruge til brødet bagefter. Og så lægger vi faktisk bare lige de her chilier på her. Når de har fået lidt farve her, så vender vi chilier. Man kan også gøre det her udendørs på en grillfest her. Det er bare samme farve på den anden side. Og når de har fået farve på begge sider, så kommer jeg bare lige op i en lille bøtte. Bag noget låg på. Så de lige kan ligge og dampe en lille bøtte. I mellemtiden så går vi lige i gang med smøren her. Smøren, der har vi en hel pakke her. Der kan vi sikkert bruge det hele. Men ned i en blender. Skal fra 3 lime. Og saft fra 2 limes. Ansjoser, men det er jo som sagt optional. Man kan også bare bruge et par stykker, men det smager bare vildt godt. Koriander, jeg river det bare af sådan her. Og kommer ned i. Et næb salt og en lille smule olivenolie. Hvad der svarer til 3 fed hvidløg. Og de her lidt brændte chilier. Jeg vil bare lige skære den op langs midten. Tager lige de værste kerner ud. Jeg går stærkt nok at høre det. Kan man tage skinnet af. Jeg kan meget godt lide at lade det være på faktisk. Det giver lidt smag til det hele. Og chilierne ned i der. Så kommer vi bare et låg på. Og derover i. Og så starter vi bare med at blende. Det larmer lidt. Den har den her konsistens. Så smager vi på det. Nu justerer styrken. Jeg kan personligt godt lide måske, at den er lidt stærkere. Og en lille hot sauce i. Der skal jo surdejsbrød. Kommer lidt olivenolie på. Og bare over på en pande. Og så bare lidt olie på den anden side også. Og når det har fået lidt farve her, så vender vi det om. Og fra satan, det er varmt. Når de er færdige her, de har fået lidt farve, yes. Så bruger jeg altså en pincet den her gang, så kommer de bare over på skærmen. Bum. Og så er det tid til muslingerne. Putter en gryde på komfuret og varmer den op. Den skal altså være så varm som død og i helvede, når det er, vi skal have muslingerne i. Og når der er god varme på her, så kommer vi lidt olie ned på. Og så kommer vi alle vores dejlige blåmuslinger ned her. Så kommer vi et godt glas sherry på. Og låg på. Når muslingerne de har åbnet sig, så tager vi 1, 2,
3 kroner. Og her. Når muslingerne her har fået cirka hvad der svarer til 2 minutter, og de har åbnet sig, så er de klar. Så er lidt basilikum, og lidt koriander, og det tager jeg bare ruller sammen som sådan en cigar, og skærer det groft. Det kommer vi bare over i med det samme her. Og lige rører det rundt. Så ser det nogenlunde sådan her ud. Så er vi klar til at anrette. Så vi starter med at tage halvdelen af en af brødene. Kommer ned i en dyb tallerken. Tager vores muslinger. Og hælder ud over. Og det er faktisk sådan, så brødet her, det kan suge lidt af det her dejlige væske op. Og hvis man vil, så kan man lige tage lidt ekstra smør. Kom ovenpå her. Og eventuelt lidt basilikum. Det går hjem, hvis der er noget tilbage her. Og et lille med olivenolie. Så et halvt brød på siden. Og her, der har vi blåmuslinger, danske blåmuslinger med stegt brød, chili limesmør, basilikum og koriander. Velbekomme! Prøv at smage på det. Prøv at smage lidt på suppen her. Smager godt. Tak fordi I så med. Jeg håber I kommer til at lave retten, og I kommer til at nyde den lige så meget som vi gjorde. Velbekomme.